Udviklingscenter Mariatta ligger ved Præstø Fjord. Her havde Grundtvig nogle meget væsentlige år. Han sagde blandt andet, der hører lige så vel fantasi og følelse til et menneske som forstand. Det kan jeg skrive under på. For hvis ikke man har det, hvis ikke man har fantasi, så bliver fremtiden ligesom fortiden. Og så sker der aldrig noget nyt. Mennesker er kulturbærere. Et møde mellem to mennesker er et møde mellem to kulturer. Kulturelementet er centralt i det pædagogiske arbejde. Tænkningen, den har en eller anden form for frihed, hvis man søger den form for frihed. På Mariatta sker der stor udvikling inden for det pædagogiske område. Man har hele den kunstneriske side med os, og man har forskningssiden med os. Og det har vi stor glæde af i regionen. Jeg synes, det er vokset positivt, har åbnet sig op, og også til det øvrige samfund. Og glæden ved at arbejde sammen med andre mennesker, det er også noget, man kan lære. Det er også noget, som man kan udfolde igennem et kunstnerisk arbejde. I starten, der spiller vi sådan lidt mere for os selv jo. Men efterhånden, som vi får øvet mere og mere, og særligt når der er publikum på, så kan vi bedre sådan, have en samhørighed. Hvad siger du, Ottokar? Han er generet, han er træt nu. I starten var det selvfølgelig grænseoverskridende. Det har været rigtig spændende og gjort, at rummet omkring mig er blevet større. Og det er rigtig betydningsfuldt, hvis man vil være pædagog. Og så er det jo også i forhold til skuespillet en, som jeg ser det, videreførsel af deres naturlige leg, som er rolleleje. Man kan også sige, at det er en lidt form for anden kultur. I pædagoguddannelsen, der lærer man mennesker faglighed. Men faglighed, det er ikke nok. Kan man udvikle en del af sin personlighed, så man får den kraft frem, som man i virkeligheden ligger skjult bag hver evigt menneske. Mennesket skal have en frihed omkring sig. Det er meget, meget vigtigt, at mennesket føler sig frit. Og så ser man på de mennesker, som har været igennem det skuespil. Og så tænker man, hvad har de lært af det? Har de udviklet sig menneskeligt, personligt af sådan en proces? Og det kan man se, de har. Men hvordan skal jeg tænke over det? Hvordan skal jeg forklare det? Hvordan skal jeg give det betydning i mine tanker? Så vender man sig til forskerne. Jeg synes, Mariatta er et spændende sted og et vigtigt sted. Fordi det er båret af en grundforståelse, der fører til en stor respekt i et spændende, sanseligt baseret arbejde med mennesker med store udfordringer. Der skabes en ro og en rytme og en sammenhæng. Så der er i forskningsverdenen et bidrag at lære fra steder som Mariatta. Hvordan praktiserer man på forskellige områder en hverdagskultur, rytmer, arbejde, undervisning på måder, der giver en rummelighed. Noget af det, jeg synes er rigtig interessant, er jo, at man også ser det som mennesket i naturen, eller mennesket i verden. Og det er virkelig sådan en helhedstænkning, som man måske nogle gange kan synes mangler lidt. Og det er en dagsorden rent politisk for kommunerne, for Sundhedsstyrelsen, at arbejde med sundhedsfremme. Det er en del af lovgrundlaget. Altså jeg synes virkelig, det sætter vores uddannelse i perspektiv, når man kommer her, fordi man får jo sådan et indblik i en praksis, og hvordan man rent faktisk kan gøre sundhedsfremme. Når jeg kommer som Farouk og som forsker, så er det også for at kigge efter noget, som jeg tænker, vi måske kan bruge ude i den øvrige verden. Vi får helt konkret forskningsresultater hjem på, hvordan arbejde med det kunstneriske, hvordan arbejde med rytmer. Jeg synes også, det er spændende ved arbejdet på Mariatta, at det er båret af en særlig filosofi, den antroposofiske grundforståelse, som giver en grundindstilling, som man kan mærke i det daglige arbejde, som en stor glæde og en stor respekt. Lad os forbinde følelse og forstand, som Grundtvig ville. Så er vi klar til fremtiden.